Videnskab er en bitch, kan man sige på den måde, at den er blevet fuldstændig voldtaget de sidste mange år. Jeg sidder lige her og jeg er jo banet på Facebook. Det er lidt irriterende, fordi jeg plejer jo gerne vil provokere på Facebook. Det er der, hvor jeg ved, der er flest folk, der kigger med. Og jeg vil gerne provokere Sundhedsstyrelsen, men lige nu er jeg desværre afskåret fra at snakke med Sundhedsstyrelsen. Men jeg har været inde og kigge på deres... Jeg har ringet til COVID-hotline inde på på Sundhedsstyrelsens hjemmeside. Den er lukket. COVID-hotline er lukket. Det mener jeg faktisk ikke, man kan tillade sig. Jeg mener faktisk, den bør være åben. Der er mange folk, vi har mange spørgsmål til covid. Måske ikke nødvendigvis direkte om hvad skal vi gøre, når vi er syge og så videre, men vi har spørgsmål om, hvordan er det ledes med, hvor for eksempel, vi vil gerne se de der dokumenter, I har, som beviser det her med, at mutationerne skulle være farligere. Altså de dokumenter, må der ligge nogle dokumenter, vi kan få. Nu skal vi have til offentlig adgang. Vi vil gerne se de studier, og vi vil gerne undersøge de studier, fordi det der er problematisk, det er, at man laver noget styring af nogle mutationer, men hvad er det for noget, man så forhindrer? Jeg har aldrig hørt om, at man tidligere har brugt sådan en eller anden form for udryddelsesteknik over for mutationer før, inden for nogen som helst arter af dyr, der kan komme i tanke om. Men man har prøvet med hunde, har man prøvet at begrænse, eller forbyde nogle arter af hunden, og ved hvad, det omgås også lige så fint. Så kalder man det alt muligt andet, så kalder man det en Staffordshire, så kalder man det en Pitbull, og så kalder man det en svensk mønne, hvad ved jeg. Altså det er jo folk, altså det er jo gadekryds, men det er mutationer, og det er hunde, som faktisk kan nogle ting, og kan være enormt søde. Og de kan også være nogle sataner, fordi de bider rigtig, rigtig hårdt. De bider hårdere, end andre gør, osv. Og det er jo noget, man har avlet frem i dem. Men der er også grænser for, hvad de kan, de her hunde. De begynder ikke pludselig at gå med kniv, eller gå med pistol, eller gå med skudsikker vest, og det er meget at gøre med, hvordan man opdrager dem også. Og lige sådan er det med de her virus her. De har visse begrænsninger, de kan. De skal jo ikke opdrages. De har jo nogle helt faste ting, de bare gør. Og langt de fleste virus, de dør. Altså, de kommer i gang et eller andet sted, pjuf, så er de i gang, og så dør de. Og så pjuf, kommer de ud et eller andet sted, så går de dør de. Og det er ikke det er jo ikke nye arter. Det er jo den samme art. Arten er den samme. Og det er det, der er vigtigt at fokusere på. Det er det her med arten. Og jeg tror ikke en skid på, at der ligger noget som helst videnskabelig dokumentation på altid. Vi har hørt de sidste 2,5 år omkring mutationer inden for de her virus her. Det er simpelthen for dumt. Det er ikke videnskabeligt. Og hvis der er mutationer indenfor, altså alvorlige mutationer, altså kraftige ændringer indenfor, så er det fordi mennesker har pillet ved det. Og det skal vi måske have stoppet. Stop med at pille. Stop med at pille. Der er ikke nogen af os, der kan leve evigt. Jeg ved godt, der er nogle psykopater derude, som tror, de skal leve evigt. De vil prøve alt muligt for at leve evigt. Vi kommer ikke til at leve evigt på den her jord her. Vi kommer ikke til at leve evigt i den her krop her. Comprendes? Men evigheden, den er på den anden side sammen med Jesus og Gud. Eller evigheden sammen med Satan. Og der tror jeg desværre, man rører hen, hvis man er med til at støtte hele det her ønske om at være Gud, som mennesket i øjeblikket er i gang med. Så tror jeg desværre ikke, der er nogen noget fra Gud af. Altså det med at leve med Gud, det er noget mere, det er en relation, og det er en relation, hvor han er så ægte i ens liv, så det smitter også af på, hvordan man lever. Man kan ikke bare tage verden. Man kan ikke bare tage. Det kan man ikke. Den dur ikke. Så heads up, pas på jer selv, og drop det der evolutionshalløj der. Drop det. Bibelen fortæller, hvordan det hele er kommet til, og det er sådan, det var. Det er mundtlig overlevering, det er meget, meget præcist. Så som det var dengang, var det meget præcist. Der kan man huske, at nogen talte ting.